Bruno Mars og When I Was Your Man. Hej Brian. Hej Sten. Grunden til, at jeg siger det, det er fordi, jeg lige har tændt det for videokameraet. Brian, han hader det. Hej med dig. Meget close up. Vi skal lige have, jeg går lige væk et øjeblik, fordi vi skal lige have taget den her pakke. Brian, yes. Vil du ikke, vi har fået en pakke, fordi du er sang, så jeg synes næsten, at det er dig, der skal have lov til at åbne den. Skal jeg åbne den? Ja, det synes jeg. Jeg kommer over til dig. Ja. Øj! Hey. Der er mokkabønner. Der er... siger du? Ja. Marcipanbrød. Og det er Mille, der har sendt os det. Jeg hopper lige over igen. Tak for det, Mille. Det er jo fantastisk.